Fasankokken har jagttid fra 1. oktober til 31. januar. Vildforvaltningsrådets indstilling er, at fasanhønen skal have samme jagttid som fasankokken. Det er ikke Danmarks Jægerforbund, der har fremført dette ønske, men vi støtter indstillingen. Og det gør vi ud fra den betragtning, at fasanen kan forvaltes lokalt. De steder, hvor der er mulighed for at nedlægge fasanhøne bæredygtigt, der kan man gøre det. Og ellers vil jeg opfordre jægerne til at forvalte fornuftigt og bæredygtigt ud fra et lokalt perspektiv.